nej. Hvad fanden er I gang i, mand? Det er fandme noget galt med det, ja. Sikker ned. I filmer et eller andet sted. Hej, jeg er lige nu hjemme med min familie, og jeg har tænkt mig at lave skjult kamera på dem under morgenmaden. Jeg stod op før dem, så jeg kunne sætte kamera op, så jeg har virkelig bare været taknemmelig for den her video, ikke også? Jeg har tænkt, hvor meget jeg offrer mig, og det er altså filmet på en søndag. Godmorgen, skat. Godmorgen. Godmorgen, mamma. Har du arbejdet i morgen? Nej. Jeg prøver noget skjult at sætte min mobil til at optage lyd, så der kommer lidt bedre lyd. Har du hentet rundstykker og det hele? Om jeg har hentet rundstykker? Ja. Nej, fordi det har jeg allerede. Hvorfor skulle jeg så hente det? Skal jeg vække Max? Ja, jeg kan også. Nok da. Så er Morten hjemme. Max! Vågn! Der er morgenmad nu. Hvad siger du, Max? Max, han er morgenfrisk. Det er da noget nyt i hvert fald. Hvornår skal vi hjem, skat? Jeg tager nok hjem her snart. Nej. Jo. Jeg lægger nu et billede op på Instagram, hvor jeg fortæller jer, at jeg laver skjult kamera på mine forældre. Og her spørger jeg, om I kan komme med nogle forslag til nogle ting, jeg kan gøre under morgenmaden. Hold da op! Hold da op! Hvad sker der her? Kom nu, Max, for helvede! Ej, Morten. Kan du ikke se, vi er i gang med E herude? Hvad mine forældre heller ikke ved, er, at Max også er en del af det her skjult kamera-show. Jeg fortalte allerede Max planerne i går. Tag noget trøje på, Max. Max, han har altså en pæn krop, han vil ikke tage trøje på. Max, han har en krop efter hans far. Jeg går nu ind og læser, hvad I har skrevet, jeg skal gøre under morgenmaden. Stop! Ej, lad os lige være lidt seriøs her. Jeg synes helt seriøst, vi skal snakke om Max's YouTube-kanal. Du har fået videoet, hvorfor skal man det pludselig? Jamen, fordi altså, jeg synes bare, at der snart skal gøres noget, måske. Jamen, tror, også for Naja, altså. Den video, han lavede i går, den tror jeg, for mange views. Jo, der var nok for lært at sætte på mus. Han får mange views. Tak. Hvad har den? Nå, det der... Det er godt. Det er faktisk godt. Ej, fy for s***en, du lugter, Max. Nej, mm. Hvad lugter han af? Jeg kan du ikke lugte det? Det er da helt galt. Ej, det er da helt galt, Max. Max skriver nu til mig under Messenger og spørger, hvad han skal gøre under morgenmaden. Det lugter af røv, kender ikke det, når man sådan kommer op? Og så er der bare en masse inde i et omklædningsrum, og alle render rundt der med deres røve, og det lugter bare røv. Det ved I så ikke lige nu, ja. Kan vi ikke fylde noget til mig, eller? Det er det, der som går på Max's, hvor man har billeder af jeres ansigter. Der er en f*** lugtet prut. Ej, det er ikke mig, der lugter prut. Det er Morten, så. Det er dejligt prut. Nej, men jeg tror også, det er Max, at det kommer fra. Men det kunne også komme fra dig. Nej. Jeg synes mere, der er prut lugt derovre, og Max, det er sådan lidt mere numse lugt. Jamen, min morgenmad. Jeg ved ikke, hvad der sker for GoPro-kameraet, men det begyndte altså at filme sort i 10 minutter. Men bare roligt, det kommer tilbage lige om lidt. Morten, hvad fandt vi ud af med video? Jeg har faktisk tænkt på at flytte tilbage til Jylland, måske. What? Nej, det passer ikke. Jo, men det er fordi, at jeres hus er så billige herovre. Og så vil du måske bare have en sommerlejlighed over i København? Nej, jeg savner sådan lidt det der stilhed, og det er fordi, at... Jeg synes, det var mega hyggeligt for dig til naboen. Mm. Hello, down, motherfuckers. What's up, bitches? Prøv at høre, hvis du... prøv at høre, hvis... Hvis du nu bor her i Vojens, ikke? Morten. Morten, jeg snakker. Ja, hvad sker der så? Det er det, jeg tænker. Hvorfor? Morten, hør det her. Hvis du bor i Vojens, så skal du betale... Nu begynder far at tænke, at vi nok filmer, så han begynder at lede efter kameraet. Men han, han finder det sgu ikke. Jamen, det er også det, jeg tænkte jo. Så lejen fortsætter. Hvis nej, hun så sidder i midten af jer, og så...
Så siger det der, det er leverpostej. Hør nu efter. Det er det. Morten, for fanden, vi ser lige snart. Du er totalt hyper. Jamen, det er jo totalt leverpostej. Leverpostejfarve. Jeg kan ikke se det. Hvorfor siger du det lige på det? Det er fordi, det synes jeg også, mit er. Jamen, kan det ikke være... De der mere leverpostej end Maxis. Ja. Nå, hvad er der med hvad er der med Naja Svig? Så sidder I der med de der skilte med jeres ansigter på. Og jeg har beskidt. Naja, hvilket ansigt hun mener, der er bedst i matematik. Jeg føler ikke, at han er en skid efter. Jamen, det er fordi, jeg chatter samtidig. Jamen, så lad dog være, når vi sidder og snakker nogle seriøse samtaler her. Jamen, er det ikke? Jeg tror faktisk, det bliver sjovt, fordi så reagerer man hver. Jeg gider ikke mere. Jo, Morten, sæt dig ned! Nej, men jeg gider det ikke mere, Morten. Morten, sæt dig! Morten, vi bliver nødt til at finde ud af noget til Naja, og det er kun langt. Ja. Ja. Vi skal finde ud af noget, inden du tager afsted, jo. Ja, ja. Max, er det ikke god idé? Nej, jeg har ikke lige hørt efter. Ej. Ej, drenge, kom nu. Det er fordi, der er en, der lige der skriver. Så snart det er noget med jeres video at gøre, så er I bare helt oppe på beatet, og der skal bare... Så skal vi bare være tvunget til at høre efter. Sådan skal det bare være. Selvom vi måske har noget andet, vi også skal. Pølser! Jeg har ikke nogen pølser! Vi har pølser der, eller hvad? Hvorfor kan du ikke bare sige pølser? Hvorfor råber vi ikke døve? Ja, fordi jeg prøver nogle nye ting ud. Hvad for nogle nye ting, jeg råber? Bare følg med på bølgen, far. Det er du, man. Bølgen? Bølgen! Du behøver så ikke stå og råbe det. Det der med nej, det gør vi bare. For jeg tænker, det er bare sådan noget, jeg lige pludselig siger bare så. Nu er det nu, og så laver jeg det klart. Skal du tisse, eller hvad? Nej. Jeg synes, du sidder og hopper. Jamen, det skal jeg ikke. Pølser! Nej, Max, stop. Stop dig for fanden. Nej, vi filmer jo ikke. Lad nu være med at kigge. Altså, er mit kamera er lige der. Jeg synes, er det noget, I har aftalt? Mor, kan du ikke bare lige række på juicen? Juicen? Vi har en juice. Du må tage noget mælk. Nej, men det gider jeg jo ikke at have. Jamen, du kan sgu ikke få juice, når vi ikke har juice, mand. Morten, du er useriøs med det her samtale, når du sidder med den telefon her. Men det er fordi, jeg kan ikke lige koncentrere mig samtidig. Jamen, så læg dog telefonen. Skal vi ikke bare filme det? Skal vi ikke bare gøre det? Ja, det gør vi. Ej, ej, hvad fanden laver I, mand? Nej. Hvad fanden er I gang i, mand? Det er fandme noget galt, hvor det er. Sæt jer ned. I filmer et eller andet sted. Du filmer et eller andet. Ej, I må bare ikke gå mit bord, mand! Det er fuldstændig sindssygt, mand! Everybody was kung fu fighting! Ej, nu må I gerne holde i filmen, nu må I simpelthen stoppe! Godt, Morten, du må godt sige det nu! Morten... Max... Max, stop det der, jeg ved! Hold da, nu rappler der helt for jer! I filmer! Det er fordi, at I filmer et eller andet sted, det kan jeg simpelthen se. Jeg ser, om I kan finde kameraet, altså. Jeg synes, jeg har kigget over det hele. Jeg har haft indtryk af, at der er noget galt i længe. Altså, jeg skal sige, at jeg var meget flittig med den gode gennemsteder den her gang. Morten, har du gået med nye udstyr, eller hvad? Du filmer. Der er altid noget i en krukke, altså. Ej, det var en mærkelig opfølelse, jeg har haft. Bare sig det, Morten. Det kan også være, at vi bare er morgentrætte. Nej. Jeg vil ikke godt lide mærke. Prøv lige at kigge der. Hold kæft, et gemmested. Ej, hvor fedt gemmested. Så jeg fatter stadig ikke, hvordan de kunne finde det andet kamera, men ikke det her. Der er også deroppe. Ej, Morten. Og så lige det mit hoved, Morten. Jeg har altså selv kigget over i det skab, det er længe. Næste gang, hvis bare det er det mindste, vi kan mærke, så går vi. Ja. Jeg må i hvert fald lige ud af dem, så vi skulle rejse op på bordet. Eller jeg skrev til ham. Har du skrevet til ham? Nå, men folkens, tusind tak, fordi I gad at se med i den her lille skjult kamera-video. Jeg håber, at den var spændende og sjov. Smid et like på flere videoer, og husk at abonnere, det gratis. Ha' det godt. Hej hej. Ja, det er godt. Pølser! Det er jo fandme godt pænt. Det var fandme godt gået, det der, hva'? Jeg har stillet mor og far nogle spørgsmål, og de har svaret på dem. Helt normalt, helt naturligt. Så skal vi se, om far han kan gætte, hvad mor hun svarer på mit spørgsmål. Så far. Mor. Skal vi ikke lave en skjult kamera for en far?